Jeg kom herned med mit produkt, Millevika, for at få noget input og noget sparring og noget feedback på, på hvad folk synes om produktet, og så i høj grad også få noget netværk med andre udstillere. Hvad er det for noget netværk, man kan få hernede? Altså, det er jo fedt at snakke med nogen, der laver noget nær det samme, men også nogen, der laver noget til samme målgruppe. Og så kan vi sådan diskutere omkring priser og markedsføring osv. Er du kommet herned for at sælge noget, så sælge en hel masse? Ikke som udgangspunkt, nej. Det er mere feedback og få nogen til at tegne sig op på nyhedsbrevet og sådan nogle ting. Men jeg har da solgt lidt, og det har været rigtig fint. Hvad er det, du gerne vil med det her fuglehus, du har designet? Jamen, jeg vil gerne ud og tilbyde noget unikt til boligindretning. Noget, der ikke er i alle hjem. Og så er det jo sådan noget, jeg også selv godt kunne tænke mig i mit eget hjem. Så det er der, det ligesom er udsprunget fra. Når man går rundt hernede på Formland, så er der tusindvis eller 10.000 af ting. Viser det ikke bare, at det er utroligt svært at slå igennem med et produkt, når der er så mange ting? Eller også viser det, at der er et marked for det. Der er rigtig mange, der interesserer sig for boligindretning. Og det er lige fra det, vi kalder bras i den ene afdeling, og så high class i den anden afdeling, og der synes jeg, ligger sådan et sted lige midt imellem. Nu er det første gang, du er på messe med dit produkt her. Hvornår håber du på, at du får det store gennembrud med det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, det er spændende at være med, og jeg tager det lige så stille og roligt. Jeg har ikke det mange andre ting i gang også, så det ved jeg ikke rigtigt.